træk, men træner Mohamed Drang håber på en trodsreaktion. Bayern må være Robben og Ribéry, så offensiven bliver måske ikke så sprudlende som normalt. Maccabi Haifa gæster den gamle dame i Torino, og israelerne håber på deres første Champions League-sejr i år. De har endnu ikke tabt i ligaen, hvor de fører suverænt, så måske kan de bruge deres høje selvtillid til at toppe et Juventus-hold, der heller ikke har vundet i denne Champions League-sæson. Så er vi i gruppe B, hvor imponerende Wolfsburg lægger græs til Besiktas. De grønhusede er helt uden skader og håber med at fortsætte deres flotte spil i Champions League, da ligaen ikke helt kører på skinner. Tyrkerne vandt deres seneste ligakamp på trods af 2 røde kort. På Luzhniki Stadion er der røde djævle på besøg hos CSKA Moskva, og russerne er langt fra i topform. Med 4 kampe i træk uden sejr er de nok glade for, at United er skadesplade. Rooney, Giggs, Evra og Fletcher er bare nogle af de skadede spillere.